har ikke sagt noget. Jeg har ikke sagt noget, jeg svæver. Jeg hører dig sige det sidste. Gå fra, til højre, til højre. Er det på telefonen? Jeg kan godt bare trykke delete, og så sletter de, og så ligger det Bastian. Hvad? Vi tager bare retten med, så går vi ikke også, fordi vi har godt nok penge. Jo, vent, jeg skal lige tjekke, om det her, den er rigtig. Den var ikke rigtig. Wow! Og gå var god jul. Der er jo ingen af dem her, der er sanden, er der vel? Det ved jeg ikke, skal vi ikke finde ud af det? My next, jeg vil prøve den her. Ej. Hvad fanden skulle det hjælpe? Snakker du om der? Så... Høj, Bastian, kom tilbage, din kont. Bastian! Jeg henter ham! Bastian! Nej! Hallo! Nej! Nej! Simon troede, du var hoppet af, så løber mig ud og springer over igen. Hvor kan se? Hvor er Bastian? Som vil hoppe ud i havet. Vi fik ikke samlet nok penge, vi mangler 7 kroner. Nej! Hvad mener du nej? Hej Bastian. Bastian. Hvad fanden? Der var en eller anden, der snakkede til mig, og så bagefter hører jeg bare... Hej, lagt alt her i hjørnet. Skinwalker. Hej, lagt. Der er Simons spejl. Ja. Okay, count 1. Jeg kan ikke det der musik, seriøst. Hvad har Okay. du gjort der? Jeg er så pisse dårlig. Der er simpelthen, der kommer en eller anden raket op fra himlen, og så kommer der bare julemusik. Jamen, det er jo december. Det ved jeg ikke, det var. Nu skal du kende skuffe dig. Nå Elias, har du været i København for nylig, eller hvad? Nej. Skuffe dig. Men det bliver sagt på. Nå, det regner på experimentation. Hvad er det for fucking her? Kan jeg høre den? Jeg kan høre det igen med. Hvordan fuck kan du høre det? Jamen, jeg er på den. Nå, okay, du er ikke så langt væk. I kan... Disable mine, hvis du kan. Skinwalker. Og så bliver et af en dør. Jeg vil være med til det. Ja, det vil jeg også. Det vil jeg også. Ja, Så giver jeg op. Tony, jeg kan ikke godt. Vi ses, Simon. Bliv et af den. Den der, skal vi ikke sige, den der klikker på klokken flest gange igen. Så skal vi slutte hvad? 3. Han har låst bare lukket døren. Nu dør de. Du kan hente skibet. Er der skib? Der er en kæmpe lige foran mig. For det er jo sådan noget, der er til TikTok. Simon, jeg fortrød virkelig, at der er ikke hvad det hedder optog der, fordi jeg bare, jo, flashbang! For det er jo sådan noget, der er relateret. Jeg gemmer mig deri. Jeg troede lige, han var død. Okay, pas på. Simon, du snakker til mig igennem væggen. Ja. Det er ikke mig. Nej, det ved jeg godt. Der er en hel masse små pletter lige på den anden side af væggen, så det kan være. Heldigvis er den et sted. Ødelæg. Det vil være meget dumt. Men der er en gigant lige foran døren. Jeg går ud og kigger. Prøv at tage en anden der. Lige over dig. Det er det dummeste, jeg har hørt. Nej, det er... Ja. Skal jeg så bare lede efter en fejl? Kom ind og raket op for helvede, og så kommer der bare julemusik. Jamen, det er jo december. Jeg er ikke sikker på, at jeg overlever. Jeg er ikke sikker på, at jeg overlever.
det ude foran Simons dør? Og der er lige bag ved Simon. Hvad gætter vi på, der er ude foran Simons dør? En Eyeless Dog? Eller et monster? Det var en Eyeless Dog. For videnskaben! Hvor fuck er han? Hvor er han? Der var en af dem, der sad. Bastian er død til bier. Ansigt. Det der bliver 100% klippet, Bastian. Bare selv alt, I guess. Må jeg dinge med klokken? Ja. Jeg vil ikke sælge min meget pæne skilpe. Så lader du være med det. Vi overlever alligevel, vi har masser af bil. Må jeg ringe med Jeg vil klokken? godt beholde Ja. min skilpe, Simon. Ja, det gør du bare, Elias. Ja, så snart porten åbner, så løber du. Jeg er gået væk nu. Du kan ikke gå så langt væk. Prøv, det er ikke farligt, det her. Prøv. Du våger at tage Så min kyst. skilpe fra mig. Jeg gør det her, jeg gør det her. La. Jeg lader være med. Nej! Nej, jeg vil ikke! Hvorfor var du ikke engang gået ind? Hallo! Jeg kigger om hjørnet, og så er der en eller anden orm, der brøler af mig.